Torsdag den 9. juni skal vi til det igen. Det er blevet tid til at bruge vores demokratiske ret til at stemme på den person eller det parti, som vi gerne vil have skal repræsentere Danmark de næste 4 år i Europaparlamentet i Strasbourg. Sammenlignet med et folketingsvalg er stemmeprocenten ved Europaparlamentsvalg meget lavere. Men de, som vælger at blive hjemme, får bare ikke nogen indflydelse på, hvem der skal være med til at tage beslutningerne om Europas fremtid. Og det er så uanset, om man er tilhænger eller modstander. Europaparlamentet samles en uge hver måned og gennemgår de forslag, som kommissionen og ministerrådet har fremlagt. De folkevalgte politikere i parlamentet kan til hver en tid nedstemme de forslag, der kommer, hvorefter de ryger tilbage til revurderingen. Når forslaget er blevet rettet til, så er der eventuelt er flertal for det, er det blevet til en lov. Danmark har 16 medlemmer i Europaparlamentet. Dette antal ligger fast og er uafhængigt af valgdeltagelsen. Ved valget i juni 1989 fordelte stemmerne sig i Danmark således. I alt var der 1.789.395, som stemte. Europaparlamentet har 3 arbejdssteder. Det er i Luxembourg, i Bruxelles og i Strasbourg. Hvis du ikke har mulighed for at stemme på valgdagen torsdag den 9. juni, så kan du brevstemme på Ishøj Rådhus. Der er åben på hverdage fra kl. 10 til 14 og torsdag den 2. juni helt til kl. 18. Så er der desuden ekstraordinært åben lørdag den 4. juni mellem kl. 10 og 12. Valgkort bliver udsendt i dagene den 2. til 4. juni.